bare nedbænde den her bog. Dem, som jeg har haft som overordnede inden for den branche, jeg er i nu, de er altid kunne tåle at høre sandheden, når jeg siger det. Selvom det er nogle gange, vi er blevet lidt uvenner over det, men det er ikke noget, vi er uvenner over en halv time efter. Og der er Svend Flugt, der har sagt til mig en gang, ved du hvad, nu kan du godt gå ned i skuret. Hvis jeg ved du hvad, Svend, det er, hvis der er nogen, der skal gå ned i skuret, så bliver det sgu dig. Det bliver ikke mig. Det kan jeg godt fortælle dig, for du kan landet ikke sende mig ned i skuret. Det er kun sjovtalen, det kan. Og siden den tid, der har vi været de fineste venner. Det var mange, som tog fra landet og så ind for at prøve at leve sig og være på fabrik. Men nu skal vi også være glade for, så vi har jo en tillidsmand, som virkelig forstod os og sætte ham på plads, hvis det var, for han var ellers ikke så nemt, når det kom dertil. Om Poul Bergsø, han vidste jo nok, det var ham, der havde magten og pengene. Men jeg holdt derude i 13 år på træskib, så det kan da ikke sige, som man... Nu har det ikke været så kære at være det, men jeg blev kære af det der skift, fordi efterhånden, som man... Jeg kunne jo sagtens gå så længe man var ung, Carl, men ikke om, hvis man havde stiftet familie og hjem, og man havde børn, så kan det godt blive lidt vanskeligt, når man skal sove om dagen. Det skal man jo, når man har nattur. Et sted, hvor de jo var på dagtur, som jeg havde prøvet på, om jeg ikke kunne komme. Men det viser, at det kunne jeg ikke. Og så sagde jeg, da jeg kom ud, du ved hvad, jeg holder i morgen til, så kommer ikke mere. Ja, det kunne jeg altså ikke, når jeg var der så længe. Jo, men det gør jeg bare, så jeg kommer ikke mere. For jeg regnede med, at jeg skulle være på dagtur, det ser det ikke ud til, man kan komme. Nu vil jeg sgu ikke blive her på skift. Og så blev jeg så kaldt ud til værkføreren der dagen efter. Og der var det næsten ligesom til, der var lige før, man kunne komme over i direktørstolen. Hej, Conny. Hvordan går det? Ja, nu er det ved at være slut. Ja. Skal jeg hjælpe dig med at bære noget? Nej, jeg har ikke så meget at løse. Hvad er det? Det skal være låst. Vi kan godt gå hjem og nyde det gode vejr. Ja, det er lækkert. Det hører ingen steder hjem. Vi skal bruge i milliarder af penge i løbet af et år til militæret. Ja, alene her i sådan en lille lorteland som Danmark, der bruger vi 16 milliarder om året. Og så vil de prøve på at have flere. Og så er alle dem, der sætter det ind, de siger, at vi skal spare, vi skal spare, vi skal spare. Og det er den slags ting, der ikke skal spares på. Det kan heller ikke være rigtigt. Der er det noget forkert, at vi har bygget et samfund op, hvor de syge de kunne blive passet, hvor de gamle de kunne blive passet. Nu er det sgu lige før til slutte, han vil have, så de kan få en pille, når de er 67, så er det væk. Det kan heller ikke være rigtigt. Jeg tror, vi skal spise.
Se, om der er nogen hjemme. Nej, goddag. Det har været en hård formiddag. Ja. Nej, godt, du har ikke blivet svigelig og sådan, der er hjemme. Ja, heldigvis. Ja.